God aften og velkommen. Læg dig godt til rette. Lad dagens støj forsvinde og giv plads til stilheden. I aften rejser vi til et sted, hvor virkeligheden overgår fantasien. Hvad nu hvis den største opdagelse i menneskehedens historie allerede er gjort? Og hvad nu hvis den bliver holdt hemmelig for os? Forestil dig et enkelt billede, taget af det mest kraftfulde øje, vi nogensinde har rettet mod himlen. Et billede så chokerende, så revolutionerende, at det blev klassificeret som forbudt. I aften skal vi tale om det billede fra James Webb-teleskopet, som NASA angiveligt skjuler for verden. James Webb rumteleskopet er et teknologisk vidunder. Med sit gigantiske, gyldne spejl er det designet til at se tilbage i tiden. Tilbage til universets spæde begyndelse. Det kan se de allerførste stjerner tænde, og de første galakser forme sig ud af det kosmiske mørke. Hver dag sender det data tilbage, som ændrer vores lærebøger og udvider vores horisont. Men blandt de tusindvis af offentliggjorte, betagende billeder går der et rygte. Et vedholdende hvisken i de videnskabelige korridorer og på internettets mørkeste afkroge. Rygtet om et billede, der aldrig nåede offentligheden. Historien begynder ikke med en officiel pressemeddelelse, men med en stilhed. En pludselig tavshed fra et hold astronomer, der var kendt for at være åbne og entusiastiske. Deres data blev pludselig trukket tilbage fra de offentlige arkiver. En fodnote talte om instrumentkalibreringsfejl, men nogle siger, at det var en dækhistorie. En anonym kilde, en påstået tekniker hos NASA, lækkede en kort, krypteret besked. Den indeholdt kun en koordinat og 3 ord. De er ikke alene. Beskeden forsvandt hurtigt, slettet af ukendte kræfter, men ikke før den havde plantet et frø af tvivl og nysgerrighed. Så hvad kunne der være på dette billede, som var så vigtigt at skjule? Lad os lade vores fantasi drive ud i det dybe mørke og overveje mulighederne. Den første og mest oplagte teori er en megastruktur. Noget så stort og komplekst, at det umuligt kan være skabt af naturen. Forestil dig et netværk af lys, der spænder over en Nil-galakse. Ikke stjernelys, men et perfekt geometrisk mønster. En form som en Dyson-sfære, der indkapsler en stjerne for at høste dens energi. Et tegn på en civilisation så avanceret, at den er på et helt andet niveau end vores. At finde bevis på en sådan civilisation ville ændre alt. Vores religion, vores filosofi, vores opfattelse af os selv. Måske er det derfor, det holdes hemmeligt. Måske mener magthaverne, at menneskeheden ikke er klar til at vide, at vi blot er børn i en kosmisk vuggestue. En anden, mere foruroligende mulighed er, at billedet ikke viser en aktiv civilisation, men resterne af en. Ruinerne af en kosmisk krig. En galakse, der er blevet mørklagt. Stjerner, der er blevet slukket med vilje. Et vidnesbyrd om en konflikt af ufattelig skala. Tænk på en galakse, hvor halvdelen er mørk. Ikke på grund af mørkt stof, men fordi noget eller nogen har slukket lyset. Det vil betyde, at der findes kræfter i universet, som er i stand til at ødelægge på et galaktisk niveau. Måske er tavshed i rummet ikke et tegn på fravær, men på frygt. Men lad os vende os mod en mere filosofisk tanke. Hvad nu hvis billedet slet ikke viser et objekt? Hvad nu hvis Webb-teleskopet ved et uheld
fanget et glimt af noget, der ligger bag vores virkeligheds lærred. En fejl i matrixen, om du vil. Forestil dig et område i rummet, hvor fysikkens love opfører sig anderledes. Et sted, hvor lyset bøjer på umulige måder, eller hvor tiden ser ud til at flyde baglæns. Et ar i rumtiden. Et bevis på, at vores univers måske blot er ét blandt uendeligt mange. Opdagelsen af et sådan fænomen ville knuse grundlaget for al vores videnskab. Det ville bevise, at vi endnu ikke forstår de mest fundamentale regler i vores egen eksistens. Måske er det en viden, der er for farlig at besidde. Der er også dem, der tror, at billedet indeholder en direkte besked. Ikke en radiotransmission, men en visuel hilsen eller advarsel. Stjerner arrangeret i et mønster, der danner primtal, eller en galakse formet som en perfekt DNA-streng. En sådan besked ville være uomtvistelig. Den ville være beviset på en intelligens, der kan manipulere stof på et kosmisk plan. Spørgsmålet vil så være, hvad prøver de at fortælle os? Er det en invitation? Eller er det en advarsel om ikke at lede længere? Tænk, hvis beskeden var en simpel ligning. En ligning, der løser gåden om mørk energi, eller forener kvantemekanik og relativitetsteori. En gave fra en ældre, klogere race. Hvorfor skulle man skjule det? Måske fordi en sådan viden vil kunne bruges som et våben. Men lad os overveje en mere jordnær grund til hemmeligholdelsen. Måske er det web så ikke fremmed, men noget, der har med os at gøre. Noget, der udfordrer vores oprindelseshistorie. Et bevis på, at livet på jorden ikke opstod her, men blev plantet. Panspermia-teorien foreslår, at livet rejser mellem stjernerne på asteroider og kometer. Forestil dig, at Webb-teleskopet tog et billede af moderskibet. Kilden til alt liv i vores del af galaksen. En opdagelse, der ville gøre os alle til efterkommere af stjernerne i en meget direkte forstand. En anden teori er, at billedet viser noget, der kommer imod os. Et objekt, der bevæger sig hurtigere end lyset, på en kurs direkte mod vores solsystem. Ikke for at skabe panik, men for at give videnskaben tid til at forberede sig, uden globalt hysteri. Det lyder som science fiction, men universet er fyldt med fænomener, vi knap forstår. Rogue-planeter, hyperhastighedsstjerner. Hvad nu hvis der findes noget endnu mere eksotisk? Noget, der ikke følger de veje, vi kender. Lad os nu vende blikket indad. Måske er det forbudte billede slet ikke et billede af rummet, men et spejlbillede. Hvad nu hvis teleskopet ved at kigge på universets kant på en eller anden måde fangede et billede af universets skaber? En kosmisk bevidsthed. Det er din tanke, der balancerer på kanten af videnskab og spiritualitet. Men i de yderste afkroge af fysikken, hvor alt bliver til ren matematik og information. Hvem ved, hvad der er muligt? Måske er universet i sig selv levende. En sidste skræmmende mulighed er, at billedet viser ingenting. Et tomrum, hvor der burde være milliarder af galakser. Et stort, gabende hul i universets struktur.
Et bevis på, at noget er i færd med at slette vores virkelighed. Denne idé, kendt som falsk vakuumkollaps, er en teoretisk mulighed, hvor en boble af en ny, mere stabil virkelighed udvider sig med lysets hastighed og udsletter alt på sin vej. At se en sådan boble ville være som at se sin egen undergang i horisonten. Uanset hvilken teori der er sand, hvis nogen overhovedet er det, så repræsenterer ideen om det forbudte billede en fundamental menneskelig sandhed. Vores umættelige nysgerrighed og vores dybe frygt for det ukendte. Vi bygger disse utrolige maskiner for at kigge ud i mørket, i håbet om at finde lys, at finde svar. Men vi er også bange for, hvad mørket vil vise os. Bange for at finde ud af, at vi er alene. Og måske endnu mere bange for at finde ud af, at vi ikke er det. Mens du nu ligger her, trygt i din seng, så prøv at forestille dig det billede. Ikke som noget skræmmende, men som et løfte. Et løfte om, at universet er uendeligt mere komplekst, mystisk og vidunderligt, end vi nogensinde har drømt om. Hver stjerne på himlen er et potentielt solsystem. Hver galakse er en ø af hundreder af milliarder af stjerner. Og der er hundreder af milliarder af galakser. Tallene er så store, at de mister deres betydning. Måske er det forbudte billede ikke skjult i et NASA-arkiv. Måske er det lige foran os, hver gang vi kigger op på nattehimlen. Vi mangler bare det rette perspektiv for at se, hvad der virkelig er der. Mysteriet er måske ikke meningen, at det skal løses. Måske er dets formål at inspirere os til at drømme større, tænke dybere og stille flere spørgsmål. At minde os om, at vi er en del af noget ufatteligt stort. Så næste gang du ser et billede fra Webb-teleskopet med dets hvirvlende galakser og funklende stjernetåger, så tænk på det billede, du ikke ser. Tænk på den hemmelighed, det måske gemmer på. Lad den tanke være en vuggevise, en påmindelse om, at selv i den dybeste stilhed og det mørkeste mørke, er universet fyldt med ufortalte historier og utrolige hemmeligheder, der venter på at blive opdaget. Og med den tanke, lad dit sind give slip. Lad nysgerrigheden blive til drøm. Rejs frit blandt stjernerne i dit eget indre univers, hvor ingen billeder er forbudte, og hvor alle mysterier kan udforskes. Sov godt. Vi har rejst gennem rygter og spekulationer, fra megastrukturer bygget af glemte civilisationer, til revner i selve virkelighedens stof. Mysteriet om det forbudte billede er måske ikke en historie om, hvad NASA skjuler, men en historie om vores egen fantasi og vores håb og frygt for, hvad der findes derude. Den virkelige afsløring er måske, at det største mysterium ikke er, hvad der er på et enkelt billede, men potentialet i de uendelige billeder, vi endnu ikke har taget. Universet er en bog med uendelige sider, og vi har kun lige læst den første sætning. Mange tak, fordi du lyttede med på denne rejse. Hvis du fandt ro i stjernerne, så husk at abonnere for flere kosmiske godnat-historier, og giv videoen et like.
Nu vil jeg gerne høre fra dig. Hvad tror du, der er på det forbudte billede? Del dine mest kreative teorier i kommentarerne herunder. Sov godt og drøm sødt.